Du var en polak, ikke? Og det blev du kaldt for, og du blev kaldt for beskidt polak i den du der. Altså, der er mange, der har lidt mig under, det har jeg nu ikke gjort. Jeg har altid været fræk nok til at svare for mig igen. Ja, undskyld, jeg siger det. De danske damer, de vil ikke gå i roerne. Ja. Så må de importere polske ropiger og polske kale jo. I slutningen af det 19. århundrede begyndte tusindvis af polakker at sejle til Lolland Falster. Mere end 10.000 polakker kom for at udføre det arbejde, danskerne ikke selv magtede. Hakning af roer. Dette mærkelige fremmede land, hvor selv de fattige gik med fodtøj til hverdag. Dette lille gyldne land, hvor sølvpenge så at sige lå og ventede på sukkerromarkerne. Lidt beklemte, men også spændt på, hvad der ventede dem. Polakkerne blev det 20. århundredes første store gruppe gæstearbejdere. De kom, fordi mulighederne var bedre i Danmark end i Polen. Alligevel havde Danmark i flere år svært ved at lokke polakkerne til landet. De blev behandlet for dårligt. Mor kom fra Ukraine. Jeg ved ikke, om det hørte til Polen dengang. Det gjorde det måske. Det kan jeg ikke huske. Det ved jeg ikke engang. Men der kom hun altså fra. Og far kom fra selve Polen, ja. Skulle jeg bare væk. Og betjene penge, du. Ja. Min far og mor, de kom her til Danmark, fordi at der ikke var noget at spise nede i Polen dengang jo. Mor, hun tjente jo, du ved, hos. Hun gik jo det arbejde ligesom alle andre kærlige. Hun stod jo i mødning og læste gødning på vognene og kørte det ud sammen med de danske kærlige jo, og de polske kærlige jo. Og så lærte de hinanden at kende jo i stand, og så slog de jo pjalterne sammen. Og så kom de til at bo på en gård, der hedder Søgård. Og der blev jeg så født. Polakkerne blev hentet i Polen af mellemhandlere, de såkaldte aufsehere. Mellemhandlerne solgte med fortjeneste arbejdskraften videre til bønderne på Lolland Falster gennem avisannoncer. Polakkerne var en vare. Polske arbejdsfolk af første klasse forskaffes bedst og billigst. Og en anden. Da jeg personligt opholder mig i Polen om vinteren, kan jeg garantere for flinke og dygtige folk. Min mor og min moster, de kom sammen. Ja, det var mest malkning og vaske spand og malke køerne. De skulle malkes 3 gange om dagen dengang. Og det fik de 1 krone for. Og min moster, hun mente, det var for lidt med 1 krone, så blev hun tilbudt at vaske spand. Det fik hun 25 øre for om dagen. Mange, som nu sidder på egne husmandssteder eller små gårde, begyndte livet i det nye fædreland uden anden kapital end arbejdsro hænder. De kom fra landsbyer mellem floder og bjerge, fra et fastlandsklima med hårde vintre og hede sommer, for at skabe sig en helt ny tilværelse under regntunge skyer over milevide flade marker mellem forblæste pilehegn. Polakkerne er Europas store arbejdskraftsreserve. De kommer til Lolland Falster og bliver i roesæsonen i stort tal indkvarteret i specielt opførte kaserner eller ombyggede staldbygninger. Pladsen er trang, og mange sover 2 og 2 i de små halmsenge. Det skal hurtigt vise sig, at de unge polske kvinder og mænd er effektive og en meget trofast arbejdskraft. Ja, de er da ikke polak, kan man se på dem. Nej, jeg er lollænder. Men hvordan kan de nu holde ud og gå sådan hele dagen i marken? De er jo temmelig godt i stand. Ja, det kniver også. Kan de holde trit med polakkerne? De arbejder jo så tidligt. Det var også væk. Ikke helt? Nej, der er måler med. Hvor I ligger det, tror jeg, at polakkerne er særlig dygtige til det arbejde her? Ja, det ved jeg som næsten ikke. De er vel trænet op til det mere, end vi andre er fra første dag.
Nej, de har ikke været med til det som barn, vel? Sådan, Nej, ikke så meget. Det er træningen i ryggen, der kommer an på. Ja. Så skal der vel også en vis ordenssans, en vis akkuratage til, skal der ikke? Ja, det er der jo også. Jeg kan huske, de sagde, at min bror og mig, når vi huggede af, sagde, at der var 3, der roer i luften, når vi huggede af. Altså, vi huggede dem af nede på jorden. Vi samlede ikke sådan op i hånden, som de andre de gjorde. Nej, vi huggede dem af. De lå lige så fint. Når de her trukte dem op, så lå de lige så fint derhen. Så kunne vi så gå og hugge dem af. Men det gik også stærkt. I dag kunne jeg ikke gøre det. Det kunne jeg godt nok ikke. Men altså, det gik virkelig stærkt. Det gjorde det altså. Men der skulle også hugges nogle forskellige gange til så mange roer, du. Det skulle det altså godt nok. Sig mig, kan du tage 2 rækker ad gangen? Ja. Det er min tanden godt gjort. Kan den lille også det? Ja. Kan du også hugge top af? Ja. I begyndelsen må det jo knibe med at holde det ud i ryggen, ikke? Når sådan en lille dreng skal ud og gå og bøje ryggen hele dagen. Ja, så gå på knæer. Kan han det? Ja. Jamen nu er det så pladet vådt som i dag. Det er lige med. Så det gør ikke noget. Nej. Første rohæk, det var en kort rohæk, jo. Og der var jeg med ud. Der gik jeg foran og hjalp far og mor på rækkerne. Jeg havde ikke nogen række selv. Jeg begyndte at gå i skole. Så var det mange gange i roesæson. Så sagde jeg, far, ved du hvad? Du kan lige så godt blive hjemme og have roer. Du lærer jo ikke noget alligevel. Du kan lige så godt blive hjemme og have roer. Nå, så blev jeg hjemme og have roer et par dage. Så sagde jeg så, den 3. dag, du må hellere gå i skole. Nå ja, så gik jeg i skole, så siger skolelæreren, det var skolelæreren, vi kaldte ham for Deinen, så siger han, altså, hvor du vil hen så længe? Ja, jeg vil jo have roer, sagde jeg så. Nå, ja. Nå, det er måske mere nødvendigt at gå i skole, sagde han. Nej, men jeg er nødt til at gøre, som min far og mor, de siger, sagde jeg så. Nå, jamen, det er jo ikke der ret i. Du må godt gå og have roer igen i morgen, sagde han. Og har du sgu flink skolelæreren. Både de store bønder og sukkerroefabrikkerne nyder godt af polakkernes indsats. Uden den ville man ikke kunne dyrke og høste de voldsomt udvidede arealer med sukkerroer. Helt tilbage i år 1900 hylder politikken polakkerne. Ganske vist drikker de brændevin efter den katolske messe, men ellers er de skikkelige folk. En landmand takker i avisen lige frem vor herre for polakkerne. Det vil jeg sige dem, at uden den indførte arbejdskraft ville det være os plat umuligt at dyrke roer. Og overfor den kendsgerning nytter det intet, man skælder ud på os for polakimportens skyld. Jeg kan huske, at jeg havde syv unge, eller kæleværelser, kaldte vi det for dengang, og gøre rent hver dag, og ræse seng og ordne, og vaske se vanddage, og så skulle jeg så skrælle kartofler, og jeg var køkkenpige, så jeg skulle gå og varte dem alle sammen op faktisk, jo ikke, og servere for den og alt det der. Vi havde unge mennesker på kost, ikke? Ude på gården dengang. Jamen, de var tro, det var ikke arbejde, der manglede for de 15 kroner. Nej. Betingelserne var sådan. Og vi stod op klokken 5 om morgenen. Og havde de gæster, så måtte vi da hjælpe til om aftenen også. Og sådan var det bare. Jeg ved ikke, om man blev kaldt for unyttigt. Det gjorde man måske, men betingelserne var bare sådan. Du kunne ikke komme andre steder og få det anderledes. Polakkerne er stort set retsløse. De er underlagt fremmedlovens strikse bestemmelser, og hvis de er uden arbejde i 6 uger, kan de uden videre sendes hjem. Polakkerne er ansat på kontrakter, der giver bonden mulighed for at holde lønnen tilbage eller til at bortvise polakkerne. Omvendt kan polakkerne ikke opsige kontrakten, heller ikke hvis bonden misligeholder aftalen. Vi havde også mange danskere, vi kom sammen med, hvor det gik godt. Jeg synes, det er ude på herregården. Vi var mange ude på herregården, og vi havde der mange gode timer. Sådan om sommeren, der lå vi der meget godt ude i grøftkanten og snakke og drak vores kaffe derude sammen hele rækken. Der var vel en halvsneds huse dernede, hvor vi så... Og så der kunne de da også gå og hygge sig, så det gik da meget godt. Det var da ikke hjemme, når vi så sådan på det, men vi blev bare ikke rigtig regnet for noget. Men efterhånden så kom det der også, og var de der nødt til at så sige, de kunne da godt se, at de klarer sig jo meget godt, de der polakker. Så det gik jo helt godt alligevel jo.
Polakkerne er under opsyn af mellemhandlerne, de såkaldte afsegere, der har tegnet kontrakt med dem for sæsonen. Det er afsegerne, der ofte på brutal vis bestemmer arbejdstempoet. Og de afgør også, hvor mange roer den enkelte polak har taget op. For mange afsegere er fristelsen til at snyde polakkerne for stor. Dengang de polske piger de kom herop til, så sørgede bønderne altid for, at de havde en afseger, som dirigerede, altså på de store gårde. Det var ikke på de små, der var 3-4 piger, for det ordnede bondmanden selv. Men på de store gårde, hvor der var en 15-20 piger. Det værste ved det der historie der, det var jo, de der afseger, de snød jo pigerne jo. De fik ikke det, de skulle have. Og afsegerne, de stod en hel masse penge i deres egen lommer. Så har de hakket, så har de hakket knap, så har de måske hakket mange flere roer, men så fik de måske betalt for 3/4 af roerne. Jo. Ja, og så de her afseger, de blev jo velhavende bagefter jo. Og så der er en afseger, kan jeg da huske, har købt sig fanden, der er en stor gård højre i Horslund. De opdagede lige pludselig, at jeg har købt en gård for de penge der, har jeg snydt dem for. Ja. Og så ved et tilfælde, så kom her, det er en stor gård, der ligger det jo, og store, der er på en 300-400 tør land. Hobygård hed den. Og så var der en af kaldene der, havde været sammen med ude i Romark, havde inviteret ham til fødselsdag. Og den fødselsdag skulle han nok have blivet væk fra. Og det var der, de task ham som bare på. Og min far, det kan jeg ikke huske, men min far har fortalt, at han døde på sygehus næste år. Mange af polakkerne bliver frustrerede over behandlingen. Den voldsomste reaktion kommer fra landarbejderen Bulotti, der brænder 2 gårde ned og slår en storbonde ihjel med en økse. Sagen får voldsom pressedækning. Bulotti bliver udnævnt til at være intet mindre end en revolutionær anarkist, der står i ledtog med en russisk bande. Sandheden er angiveligt, at Bulotti er gået amok, fordi han føler sig snydt for sin hyre, 23 kroner. Rygtet om, hvor dårligt polakkerne bliver behandlet i Danmark, når helt ned til polakkernes hjemegn, staten Galicien i Polen. Polakkerne nægter ganske enkelt at rejse til Danmark. De har fået nok. Roehøsten er truet af polakmanglen, og en gruppe storbønder erkender, ifølge Politikken, at polakkerne bliver vanskeligere og vanskeligere at få fat i, da de ikke vil finde sig i sult, mishandlinger og slet betaling. De sukkerroedyrkende storbønder overvejer at importere kinesisk arbejdskraft, som der angiveligt ikke skal være nær så mange vanskeligheder med, som med polakkerne. Men der hersker også usikkerhed om kineserne. I Tynebladet fra 1908 advares mod kinesernes destruktive anskuelser og skikke, polygame forhold til prostituerede og deres forkærlighed for opium. Kineserne indtager aldrig Lolland Falster. I stedet sender Dansk Landbrug en delegation til Polen for at udrede, hvorfor polakkerne ikke længere vil til Danmark. Delegationen ser masser af polske arbejdere, men rygtet om tilstanden i Danmark skræmmer. Altid var der nogle få, som tidligere havde været i Danmark, og da de med hænder og fødder satte sig imod at komme hertil igen, vil ingen lade sig engagere. Når man trængte sig ind på dem for at få grunden at vide, var svaret så godt som altid, at de var blevet slet behandlet. Vores forældre kom faktisk over, fordi de skulle jo have over og hjælpe dem med arbejde og sådan noget, ikke? Det var der for arbejdes skyld, de kom. Det er da ikke sådan, som dem, man ser, der kommer i dag, ikke? Altså, de skal jo bare ernæres, ikke? På alle mulige måder. Det skal de jo, og det gør de jo også. Men dengang, der fik vi da de her sølle småpenge for det arbejde, de gik og gjorde. Og jeg synes, det var hårdt. Det lykkedes dog delegationen at få 281 polakker med til Danmark, men ikke uden store besværligheder.
Situationen er stadig uholdbar, og forholdet mellem de polske arbejdere og de danske bønder bliver nu reguleret ved lov. I 1908 vedtager Rigsdagen den såkaldte Polaklov, der slår fast, at hver enkelt emigrantarbejder skal have en skriftlig kontrakt udformet på både polsk og på dansk. Nu vender polakkerne i stort antal tilbage til Danmark. I 1911 er op mod hver tredje landarbejder på Lolland Falster fra Polen. Polakkerne er stadigvæk sæsonarbejdere, men med udbruddet af 1. verdenskrig i 1914 ændrer situationen sig på dramatisk vis. De var 2 polakker dernede på Øllensø, og de fik hvert brev om at møde i tjenesten, til tjeneste som soldat i Polen. Og den ene, han var ikke til at snakke fra det. Så siger forvalteren til min far, jamen har du også fået sådan et brev? Ja, det har jeg da. Og han skulle også møde til tjenesten i Polen, så siger forvalteren til ham, må jeg se det brev? Ja, det må da godt. Så rev han det i små stykker på dekalnogen. Så kunne min far ikke rejse nogen der jo. Og bagefter fik han vide, og ham der var dernede, han blev skudt under krigen. Mens krigen raser i Polen og store dele af Europa, indstiller polakkerne sig på et liv i det neutrale Danmark. Polakkerne stifter familie, og de polske børn skal i skole. Det var pudsigt nok, for vi rendte og legede med de andre børn og sådan også, men vi lærte sig om aldrig rigtigt at snakke dansk. Det gjorde man altså godt nok, ikke? Det var nok, fordi de sådan blev ved med at snakke om, at vi skulle snakke med børn, bevare det polske sprog. Fordi vi skulle tilbage til Polen, så skulle vi jo snakke polsk. Der var en af de her ABC-bøger, som var kaldt for Myrebogen dengang. Og så skulle jo far forklare mig, hvad de bogstaver de hed, og så udtalte han det selvfølgelig på polsk jo ikke. For når man, på dansk der siger man jo A, men på polsk der siger man A. Og på polsk der siger på dansk der siger man B, men på polsk der siger man B. Og så var det på den måde der. Og så når jeg kom i skole, forstår du, og lægen hun sagde til mig, at jeg skulle begynde at læse, ja, så læste jeg jo bogstaverne, sådan så far har forklaret mig det på polsk jo. Og så kan du være, tror du. Jeg blev drillet, så det var ganske forfærdeligt. Polagong. Og når det var frikvarter, og jeg havde taget min madpakke og skulle spise, forstår du, så stod jeg hen i en krog, hvor der var ikke nogen af de andre danske børn, der ville lære, for jeg var ganske alene jo, af polsk afstamning jo. Ja, hvad sagde jeg til det? Jeg kunne dårligt ud, men jeg ved da ikke, om de kom ikke igen. Det er ikke noget, jeg skulle have sagt til mig i hvert fald. Det ved jeg da for. Vi skulle da ikke skælde mig ud for at være en beskidt pålæg. Det ville jeg ikke have, for det var vi altså ikke for. Det så jeg mor altid for, vi var ikke beskidt, og det ville vi heller ikke skyld for. Men vi blev da kaldt det, det må man da sige. Selvfølgelig, vi var der polakker jo, så der var sådan set ikke noget forkert i det. Men min far har sagt altid, hvis der er nogen, der råber pålæg til det, så skal du bare give den nogen på skallen. Jamen, det kommer an på, hvor store de er jo. Der er jo begrænset, hvor store jeg var jo. Så da vi fik fri fra skolen, den dag der, og skulle hjem, så kom der sådan en stor klipper, der var noget højere end mig. Så tog han mig sådan omkring halsen, bagfra. Så siger han, du lille Josef, sagde han, hvor føles vi 2 pænt af hjem? For de har boet dem et stykke længere hen, end jeg boede jo. Og så sagde han til de andre, hvis I rører ham, den lille Josef, sagde han, så får jeg klør 5 her, og den er nemlig hård. Tænk dig, fra den dag, der vil børn der godt lege med mig. Jeg havde næsten ikke engang tid til at spise min mad. Ja, jeg blev jo også mobbet jo. Men det var kun en pige, der gjorde det. Hun var ikke ret stor. Hun var Ruth, kan jeg huske. Og når vi kom ud i skolegården, så sagde hun altid, flyt dig væk, din polak. Flyt dig væk. Jeg kan huske, at jeg stak hende et par øretæver i første omgang. Gik hun ind og var alt det ens fru Nielsen, og så kom jeg ind, og så tog hun en lineal og slog mig et par gange over hånden. Og
Så siger hun så til mig, hvorfor slår du? Hvorfor slår du Ruth? Jamen det er fordi hun råber på ikke efter mig hele tiden. Når så blev Ruth, hun blev kaldt op til kateteret, så siger hende fru Nielsen lærer ingenting. Ved du hvad? Vart mig, han må godt stikke dig et par øre til over, hvis du begynder at råbe på ikke efter ham igen. Så efter så holdt hun op. Mærkeligt nok, så tænker jeg på batter. Så da hun blev ældre, så blev hun gift med en polak. Er det ikke mærkeligt? Inden immigranterne kom så vidt, at de byggede deres egne kirker, stillede sukkerfabrikkerne en ambulant trækirke til rådighed. Men også med den ting blev det anderledes. Her ses den mere solide katolske kirke i Maribo. Og en del af de præster, som blev udsendt til Danmark for at tage sig af den efterhånden talrige polske menigheds religiøse liv. De har ikke nogen steder, de kunne henvende. Det er ikke sådan, at vores børn de kan komme hen og sige til far, ved du hvad, far, de gør sådan og sådan ved mig, de driller mig sådan og sådan. Det kunne polakkerne ikke, det, når de kom herop, jo vel. De har da kun dem selv, og så har de så præsten jo. Den katolske kirke bliver samlingspunkt for polakkerne. Her mødes de og udveksler erfaringer om livet i Danmark. Og det kan jeg da huske endnu, når de stod de der udenfor, når de skulle i kirken, så stod de der og tog fototøj på, lige før de nåede ind til byen. Så skulle de være fine der. De katolske præster er med til at holde polakkerne ude af fagforeningerne, som de mener er for socialistiske. Men fagbevægelsen ved heller ikke, hvor varmt den skal hilse polakkerne velkomne, for polakkerne trykker lønnen og arbejder for hårdt og for længe. Da jeg kom ud og tjente bønner, forstår du, det var jo fra klokken 6 om morgenen og så til klokken 6 om aftenen. Vi trak ud om morgenen samtidig, når det var mørkt. Ja, og så havde vi så frokost der fra 8:30 til 9. Og så havde vi så middag fra klokken 12 til 1:30. Og så arbejdede vi fra klokken 1:30 til klokken 6 om aftenen. Så når vi tog hjem om aftenen fra marken der var det også halvmørkt med hesten. I fagforeningsavisen Landarbejderen kan man læse: Det ville utvivlsomt være en nationalfare, om den danske arbejder kom til at blande blod med den sløvede og forhutlede del af den polske nation, som finder indpas her i landet. Landarbejderen skiller samtidig ud på polakkerne, fordi de ikke organiserer sig. Der var mange af gårderne, eller mange af de her store gårde, de var imod fagforeningerne jo. Og de kunne ikke lide arbejderne, der arbejdede på gården, og de var i fagforeningen, for så bestemte fagforeningen, hvor meget de skulle have i løn. Det var de her godsager, det var de meget imod jo, fordi jeg regnede jo med, at de kunne få folk til at gå for halv pris. Det kunne de bare ikke, når de var i fagforeningen. Polakkerne begynder nu at organisere sig, men stadigvæk er de meget udsatte. Træder de et enkelt skridt forkert, kan det få katastrofale følger. Så dengang, der kunne de ikke arbejde her i landet, uden de arbejdede på kontrakt. For uden sin løn, der måtte have fået 2 liter sømælk hver dag til sine børn. Og så en dag, så blev ham og bonden, de blev uvenner. Og så var det vel landbetjenten, der kom, og så skulle han forhøres for ham. Gårdejeren havde beskyldt ham for at have taget mere end de 2 liter sømælk. Men han blev søvn. Han fik en enkelt billet til Polen. Han blev sendt hjem på grundlag af det der. Og de kunne ikke bevise noget alligevel jo. For der kunne kun være 2 liter mælk i spanden. Der var der mange andre, der blev udvist på et grundlag, som sådan set, ja, den ene her blev endda udvist, fordi jeg havde stjålet en gammel rusten cykel. Og har jeg ikke engang stjålet det, har jeg bare lånt det, og så har jeg stillet på plads igen. Og det var nok. Det var nok til at sende ham tilbage til Polen.
De polakker, som ikke rager uklar med godsejeren eller med de danske myndigheder, klarer sig fint. Mange af dem overhaler de danske landarbejdere i jagten på et bedre og mere trygt liv. Roen, de gav godt, og så når vi trak dem op, så fik vi et tantim, og et par år, der fik vi ligesom af et tantim, som vi skulle have for at trække roen op per tør land. Jeg kan sgu ikke huske, hvad vi fik dengang. Og så var det bare med, og jeg havde mig og min bror der, vi har sat vores for. Ropengene, dem rører vi ikke, de skal i banken. Og så når vi går på daglag, så kan vi bruge daglagen til at betale det fornøjende, vi skulle. Så alle ropengene, dem sparer vi op. Vi havde ikke så mange penge for min kone og mig. Vi sparede jo sammen, for vi vil også have vores hus, for vi også kære arbejde ude på landet, jo ikke. Man er lidt polak. Det må man heller ikke nægte, for det bliver ved med at ligge i en. Det tror jeg bestemt, det gør. I os i hvert fald. I den generation, hvor jeg hører til. Men om børnene, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, vores børn, de tænker over. Det tror jeg ikke. Børnene, de bare har de bevarer deres navn. Ikke? Selvom de er gift og har dansk efternavn. Fordi de er gift med danskere, og men deres fødnavn, som man siger, Jakobik, det har de stadigvæk. Og vores børnebørn, de bliver døbt med Jakobik i mellemnavn. Og det gør vores oldebørn også. I 60'erne der var der måske en periode der, hvor de godt kunne tænke sig, og var der også i Polen nogle gange og sådan noget, men så dengang jeg så blev alene der i 75, så var vi lige i Polen i 76, så var det sket med alt det der. Så var der ikke mere polsk i dem. Var slet ikke interesseret i mere. Nej. Som en anerkendelse af polakkernes indsats, opsætter Sakskøbing Kommune i 1941 en statue af de polske roepiger. Det polske blod, det har jeg i mig, du. Og det bliver jeg ved med at have, du.